Så en optagelse ude fra Tomsærvej, hvor afløbene kommer ned herinde under dæk og ud under op fra det nye Kina-køkken. Og så kører afløb rundt på væggen her. Afløb kører rundt på væggen her stadigvæk. Og ud igennem væggen derovre til fedtudskilleren. Og der kommer så et hul mere ved siden af, hvor tilbageløbet kommer. Og så står der en faldstamme der i hjørnet. Og så skærer muren op der i gulvet herfra. Og over til den brønd der. Og derudover så laver muren en Ø110 fra den brønd. Og over til det hjørne, hvor der skal stå en anden fodbrønding for det spildevand, som ikke er med fedt.